og væltede ud en time forsinket til lufthavnen, hvor en halvfuld pilot sagde, at det var sgu godt, I kom, for vi flyver nu. Der skulle laves politihundeafdeling. Jeg tror, det var 5 forskellige steder i Bosnien, havde man tilbudt. Vores var det eneste, der rent faktisk lykkedes at komme i gang. Altså, de fik hundene et par andre steder også, men det blev aldrig nogensinde godkendt. Og vi skulle så selvfølgelig bruge nogle lokale hundefører, som skulle have de her hunde og arbejde med dem, og vi skulle lære dem, hvordan de skulle gribe det an. Vi skulle så have hundene fra Ungarn. Det var der så nogen fra hovedkvarteret i Sarajevo, der tog sig af. En svensker og en englænder, der tog til sådan et stort statsligt drevet hundecenter i Ungarn og fortalte dem, at de skulle bruge så mange hunde. Og det sagde de, det kan vi godt give jer, og så kørte de igen. Og allerede der tænkte jeg, det kommer ikke til at gå. Hvis de ikke selv er med at vælge hundene, så får du alt det, de ikke selv kan bruge. Men vi endte med at få nogle gode hunde faktisk. Jeg tror kun, vi sendte en retur og fik den byttet til en superhund faktisk. Det var cheferhunden og en enkelt labrador. Vi skulle lave 8 patruljehunde og 2 nakkehunde. Og de her hundefører, som var blevet udvalgt til at skulle være hundefører, det var ikke noget, de selv havde bedt om. De var blevet prikket, at du skal være hundefører. Så det var ikke alle sammen, der var lige motiveret for det her, fordi det gav dem en masse ekstra arbejde. Så det var vores første hurdle, det var at motivere dem til rent faktisk at synes, at det her det er fedt. Vi skulle finde træningsområder, hvor man kunne færdes sådan forholdsvis sikkert uden at træde på miner. Vi skulle have udstyr til de her hunde, vi skulle have uniformer til hundeførerne, og vi skulle have nogle køretøjer, de kunne fragte hundene i. Og, altså, der var rigtig mange lavpraktiske ting, som jeg aldrig havde prøvet før at skulle tage hensyn til, fordi det var bare noget, der var der. Så det var egentlig meget sjovt at prøve at være med til at præge det der. Der skulle laves hundegårde, der skulle laves hundehuse. Og så vi fik hundene. De kom fra Ungarn og blev afleveret i Sarajevo, og så skulle vi hente dem der. Der havde vi så fået fat i en russisk helikopter fra det russiske bataljon, som skulle flyve os ned og hente de her hunde. Og vi kom til Sarajevo, og så var der ingen, der vidste, hvor hundene var. Og den russiske pilot der, han siger, at jeg bliver her 2 timer, det er det selv, så flyver jeg. Så havde vi så en engelsk politimand med, et rigtigt livsstykke, som siger, at jeg tager mig piloten. Så han slevede ham med på en bar nede i lufthavnen og fik helt nogle tjusker på ham og sad og snakkede, så han skulle nok sige, jeg holder ham til I kommer, det skal nok gå. Så snakkede vi med en dansk hundefører fra forsvaret, som var nede ved lufthavnen som noget sikringsbevogtningsopgave. Han sagde, jeg hørte sgu noget om nogle hunde i går. Jeg tror, de er ude i zoologisk have, siger han så. Der stod 5 hunde derude, som egentlig ikke så ud, som om de hørte til. Og der var ikke nogen, vi kunne snakke med derude, eller sådan, så det må være vores. Så vi hævde dem ud. De her buer, de stod og sad med dem på skødet i bilerne, og væltede ud en time forsinket til lufthavnen, hvor en halvfuld pilot sagde, at det var sgu godt, I kom, for vi flyver nu. Og fik hundene puttet i nogle transportkasser og læsset op i helikopteren, og så fløj vi tilbage til Bihać. De skulle lære noget lydighed, de skulle lære at gå noget spor efter en gerningsmand eller en forsvunden, og de skulle kunne standse en gerningsmand. Og slippe igen på kommando. Alle 10 hunde, de havde med at gøre dernede, de blev certificeret og kom godt i gang dernede. De er stadigvæk, der er stadigvæk en hundeafdeling dernede, og de fungerer fint. Den ene af dem, jeg var sammen med, han tager derned sådan ind imellem og besøger mig. Jeg har været nede og besøge dem 2 gange, siden jeg tog hjem derfra.